kommer 5 ting, drenge er gode til. Og holde party, altså de kan være op hele natten og holde party. De er så syge til party, som selv. Og så er de gode til at jokes. Altså, de er meget bedre end piger. De har meget bedre humor end piger. Altså, det er bare sådan det. Og at spille fodbold og sport faktisk også. Altså, de kan bare det der. De kan bare sport. Det er bare life. Og så at nørde iPad, imens man sidder og spiller FIFA. Imens man sidder på sin telefon med sin computer. De kan bare sidde og nørde hele dagen. Og så at spille FIFA. Næsten alle drenge kan finde ud af at spille FIFA. Og hvis de ikke kan de hurtigt lære det. Og piger, de er bare så dårlige til det. Nå, ja. Det var den her video. Søs.